Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag der skal jeg teste slim. Den her, den her, den her, den her og den her. Det er fordi, at ja, det er bare fordi, jeg mister. Og jeg gider ikke. Hun gider om, at ikke være med. Og jeg er hendes veninde, så. Ja, det er mig, der ejer videoen. Ja. Men du holder ej. Jeg går lige ned og henter den sidste. Ja, hun går lige ned og henter den sidste. I med, så prøver jeg den gennemsigtige. I'm baby walk like this. In a room like this. Vent. Hvis I ikke følger mig på TikTok, eller, så hedder jeg altså melina.s.almind. Og jeg vil være rigtig glad, hvis I gider at følge mig. Nå, så ved jeg så det. Eller så ved I vildt det. Men jeg skal prøve den her clear en. Og den er åbenbart hjemmeladen. Den er ret mærkelig. Man kan bare overhovedet ikke lade stretch den. Man kan kun sidde sådan her, eller bare sådan her. Altså hvis man kan lide sådan nogle her slags nogle, så vil jeg da anbefale den her. Det er ikke fordi vi sådan der har købt den, men jeg kan godt tage en, man har, hvis hun har købt og ikke har lavet, men den tager jeg ikke nu. Så ja. Godt. Hallo. Eller noget på den. Sådan der. Så har jeg testet den første. Det var den her. Der var den der. 1, 2, 3, 4. Okay, der er den her mere. Og så er der en hel masse her. Ej, det er jo tørt det her. Men der er den her. Nej, det er lidt tørt. Altså den her næsten lige har lavet det den derovre. Helt den her. Ja, den her er næsten lavet. Ja, ja, men den her er også. Kan I se den? Ja. Den er bare ret lort. Så har vi den her. Dårlig tid. Den er faktisk også lige her. Men den er ikke vildt god. Nej. Men den her. Er den lige lavet? Ja. Det kan man godt mærke. Den er ikke helt tør, men den er meget potty-agtig. Den her er så smart potty. Ja. Lad os have den her. Og så alle dem, der er her. Den skal vi lige have svar. Så har jeg den her, eller hun har den her lille. Ja, hun har den her lille. Den lugter. Altså den er okay stretchy. Okay, den går helt ud af billedet. Men ja, den er okay stretchy. Og nej, det er ikke fordi, der er kostet det her, men fuck det. Hvis den havde det, så sagde den vel også bare fuck det. Gør du ikke det? Jeg var bare fucking ligeglad med alt. Så den har jeg også på sådan en beep, beep. Den her, den er beep pæn. Eller noget. Beep. Ja, den her beep. Den er fucking grim. Skråstrej beep grim. Hvis vi ved det, hvis vi siger beep, så er det fordi det betyder et eller andet grimt ord. Og så må jeg selv finde på det ord, eller så skriver vi det ned under. Hvis du gider redigere det. Gider du det? Vi kan godt redigere den. Kan vi? Mhm. Okay. Klip lidt det her ud. Nå. Men hvad er den her? Altså det er ikke fordi de sådan er specielt store dem her, men der kommer to store om lidt. Der kommer en lille til, og så kommer der to. Den her. Og den her. Så det er nogle store, der kommer også. Det er kun små, der kommer. Fucking griner bare at sidde sådan her. Oh, nej, nej, det er bip grineren bare at sidde sådan her. Ej, nu får lige nogle sådan her sidde på de guldtæp så lang tid. Så er den her blå. Og vi skal sove en dag. Okay, ja. Hvis jeg skal sove her. Det skal du helt sikkert. Baby, you're right. Baby, you're right.
Og det er bip fantasiet. Og de er blevet lavet, altså hun har lavet den her selv, har du det? Jo, indenfor, jeg har købt slime-sættet i B'er. Ja, men dem her har du selv købt for sig, ikke også? Ja. Dem må du selv lave. Ja, den er clear, jeg elsker clear slime faktisk. Og hvis I spørger, hvorfor hun har hugtænder herovre? Okay, ikke lige at se lidt over. Men det er fordi, jeg har nogle tænder, der ikke gider ud, og så vokser de her ud over, som det ligner hovedtænder. Og alle fra vores klasse er bange for dem. Nej, ikke alle. Mindre, altså alle drengene er bange for mig. Ja, de er bange for pigerne. Ja, det er de faktisk. Nej, kun for mig og dig. Ja. De er ikke bange for Lærke eller nogen andre. Nej. De skal være bange for os. Og vi syger jo hovedet. Godt, vi tager den vi her nu. Vi er bip-hoved. Og hvis jeg ikke kan se mit ansigt, og det her, det ligger jeg lige her. Altså, jeg har ikke mærket den her. Jeg har kun mærket den her, den der, den der, den der. Altså de andre små nogle. Men dem der har jeg heller ikke mærket. Eller ja, det har jeg jo. Jeg har jo næsten lige rørt dem. Men sådan, den her har jeg overhovedet ikke rørt. Jeg har kun set den. Jeg åbner den lige. Hvad? Okay, ja, den er rigtig god. Jeg elsker den her. Det er min yndlings. Du har da 20 startet lidt med at åbne den og prikke i den. Poke i den. Ja, poke. Jeg elsker slime. Så er der den her store en. Jeg prøver at stikke min finger i. Ej, man kan se den inde på kameraet. Åh, den er stor, mand. Altså, den er fuldstændig clear. Der er måske sådan et par bobler i. Ja, den her, den er pødt-agtig. Men den er sgu da fucking clear, mand. Den er god til at sige poke. Jeg elsker potty slimes. Bare ikke sådan. De hårde. Bare ikke dem der, man bare så engang kan trykke på sådan. Hvis det her, der var for eksempel en potty slime, man ikke kunne trykke på, så havde det været sådan her, det havde jeg. I forhold til den her, der kan man bare lave sådan her. Ja, og hvis man kan faktisk, hvis man tager bare lige et lille stykke her og gør det lidt flat, så kan man faktisk godt se igennem det lige om lidt. Se, sådan der ser det ud lige nu. Ja. Jeg elsker din sliv. Det er faktisk første gang, jeg har sådan rørt den her, så jeg er meget imponeret, tror jeg. Og som sagt, har jeg filmet over i Jylland for det meste tiden. Ej, det er dejligt højt. Mm-hmm. Jeg har også varme fingre, så det er fint. Jeg har iskolde, ja. Det er købt i Tiger. Ja, i Tiger. Ikke Flying Tiger, fordi det hedder mig kun Tiger over i Jylland. Og så burde jeg egentlig ikke vide det, inden det var, du sagde det til mig. Jeg har en morfar, der bor over i Jylland. Der var en, der var ikke på klokken. Jeg tror, det er Sif. Har du inviteret hende? Nej. Vi vil lade det være, så vi spiller. Ej, skal hun ikke se din hund? Ej, skal I ikke se din hund? Altså, det er en YouTube-kanal. Skal de ikke se din hund? Det har de allerede gjort 7.000 gange. Jamen, vi skal se den igen, så. Nej, vi gider ikke nok filme ham. Ja. Fordi han er lige gammel at lege med min far. Er du sikker? Mhm. Det er der, hvor du kun gør. Min far han har, han har pækket hele hans næse, fordi han har bidt den i stykker, Max. Beep, beep, beep. Og hvis, okay, hvis I under... Nå, det er mig, der sidder og trykker på den. På hvad for en? På Barbie-huset derovre. Det er lige godt. Men så trykker lige her, jeg tror det er et lille stykke. Hvor er det? Ja, man skal trykke. Okay. Ja, hvem er det? Ej, jeg har snart taget 10 minutter bare for at vise hvad. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 slim. Det har taget 1 minut per slim. Det har snart taget 11 minutter. Der mangler stadig lige 30 sekunder. Nej, der mangler stadig lige 40 sekunder. Hey, Gucci, flip. Gang, flip, flop. Okay, hvis du nu har jo set den, så kan jeg på TikTok. Det bliver bare meget nøjere, når der ikke er musik til. What on do you want from me? 8, 9, 2, 3. Fucking love me, you see I'm hot up on a 2, 3. Pretty call a body, like and it's like a body. Hey, Gucci flip flop. Så tror jeg også lige, hvordan mit kluns var. Hvis I godt kunne lide den her video, så skynd dig at smide et like. Subscribe ned på den der dut. Jeg kan ikke huske, nej, den er rød. Den der rød knap, der hedder subscribe. Og så efter på klokken, så vi bliver rigtig glade. Og vi ses i hendes næste. Og hvis I ikke forstår at subscribe, er det bare at abonnere. Så abonnerer jeg. Hej. We say